Jeg er ekstremt imponeret over Flemmings indsats. Altså, han har tabt sig 8,3 kilo mere end aftalt. Værsgo, Flemming. Fuck, hvor fedt. En topfed motionscykel. Ej, den er jeg ædrende glad for. Jeg ser lige, det er lige 10 kilo ekstra, der ryger her meget hurtigt. Men der er mere endnu. Okay. Nu ser jeg. Der er lidt kettlebells her. Okay, ja. Der er også håndvægte. Og lækker. Og det her, det er justerbare håndvægte. Ja. Så, ja. Yeah. Jamen det er jo bare lige til. Den kan du indstille, som det passer. Ja, det her, det er altså virkelig lækkert. Du har fortjent det. Ja. Du har jo leveret en indsats, som er en stor kriger værdig. Tak. Og så skal man belønnes. Jamen det er lækkert. Så må jeg jo hellere gøre noget mere godt. Så kan jeg få mere belønning. det er bedre kunne det ikke være, altså. Krammer. Ah, så pyt der. Det er stærkt. Ah, det er godt, det der.